Jeg hedder Louise, og jeg spiller Nimue, som vil krydse oceaner, bjergkæder og ørkner for at finde sin datter, når turen går til Ankara med. Står i Silverhorn. Er vi inde på kronen, hvor vi hviler os? Fordi at Flynn og Nimue har siddet og stukket hovederne sammen og sidder og visket og skrevet og streget ud og Jeg tror, I gik tilbage for at få noget morgenmad, efter I havde slået med kæmperne, ikke? Ja, lige præcis. Fordi, og Masakine, han er gået ovenpå for at meditere, eller hvad sådan nogle munke nu laver. Et eller andet. Han har brug for lidt tid alene. Det kan jeg godt forstå. Ja, det er fordi, Flynn og jeg har skrevet et brev til kæmperne. Nej, ikke til kæmperne, til orkerne. Ikke til kæmperne, jeg tror ikke, de kan læse. Men til orkerne, så vi kan sende i tasken. Men I skal lige godkende, hvad vi har skrevet. Fordi at Flynn og jeg lægger virkelig gode planer, men de har det bedst af, at de er blevet rundet omkring jer på en eller anden måde. Enig. Ja. Okay. Må jeg læse det højt, så kan I sige, om I er enige. Og jeg har så kun nævnt, Flynn og mig, fordi man skal ikke fortælle fjenderne, hvor mange man er. Og jeg har lavet lidt om på vores navne, fordi så har de sværere ved at tracke os med magi. Okay? Ja, vi har skrevet til den ærede modtager af dette brev. Vi, Flynn og Nimue, har rejst her til Ankarum fra den anden side af havet. Vi ønsker at etablere diplomatiske relationer med de civiliserede folkeslag her. Vi er ubekendte med dette Dar Itgard, som I nævner i jeres forrige besked. Tasken, hvor igennem vi kommunikerer, kommer i sin hænde, da en eventyr som den eneste vendte tilbage fra en lille ø ud fra en Koromæs kyst. Det selskab, som han var rejst sammen med, omkom alle på øen. Må vi spørge, hvem vi kommunikerer med, og om der er noget, vi kan hjælpe med? Er bødest, Flint? Og Nimue er det fag. Vi lyver lidt, men jeg tænker, det er okay. Det er en god besked. Det er en god besked. Det er en rigtig god besked. Hvis man kender orker, tror du ikke, de læser halvdelen, og så spiser det? Nej, fordi jeg tror, almindelige orker vil gøre det, men jeg tror, de her orker, altså, vi har jo læst i historiebøgerne, at de er civiliserede. Altså, så skal de have blive dummere. Det kan folkeslag godt blive dummere hen over tiden. Det er set ske. Men normalt, så når man først er civiliseret, så er man sådan, i hvert fald ikke så dum, at man spiser et brev. Og de har jo selv skrevet et brev til os med, hvem vi er, og hvad vi laver i der Itgard, så de kan jo kommunikere. Okay. Så sender vi brevet, og så har orkerne sådan fantasiverdens pendant til USA, eller sådan noget. Ja, bare det genereret fuldstændig. Står med fingre, og så spiser vi. Orkernes brev, var det lige så velformuleret som det der? Nej, men vi må gerne imponere dem lidt. De skrev ret kort til os, hvem er I, og hvad laver I, der er Itgard. Det var, hvad de skrev til os. Ja. Men når du siger civiliseret, altså, det er bare, altså, hvis du vil imponere orker, så tror jeg ikke, at det er med et pænt skrevet brev. Nej, men vi bliver nødt til at være tro mod os selv, altså når vi skal kommunikere med dem. Vi er jo ikke store nok til at intimidere dem. Det er vi. Altså, Rorax er måske ikke, men altså, han kan jo ikke brøle gennem et brev. Jeg kan godt prøve at brøle lidt til Ask, men jeg tror, det nytter noget. Det kan jeg altså godt. Så tager han brevet op, og så råber han alt, hvad han kan, lige ind i brevet. Ja. Altså, I kan nok godt høre det på den anden side. Ja. Det er helt bot. Det kan jeg sagtens gøre. Der bliver helt stille i kronen, og alle folk kigger op. Det er også kramt. Tanken er, at hvis de er civiliserede, så slipper vi bedst med det her. Hvis de så spiser det første brev, kan vi jo prøve mere primitivt. Ja. Diplomatisk er det bedre, den her var rundt modsat. Hvis de så skriver, lang brev, så må vi jo prøve at komme lavere niveau. Ja. Ja. Jeg tænker også bare, at når man ikke kan, det måske rigtigt nok, når man ikke kan intimidere dem fysisk, så måske intellektuelt er en måde at gøre det på. Det kan godt være. Om ikke andet, vi skriver i brevet, ikke med noget krav fra deres side, men spørger, om der er noget, vi kan gøre for dem. Så
hvis de læser hele brevet, så vil de jo som minimum måske svare, hvis de oplever, der er et eller andet. Altså, så vi prøver at starte en relation, starte en kommunikation. Ja. Hvis de ikke svarer på det her, så er det, bliver det svært at lave nogle diplomatiske løsninger. Men, men jeg tror også bare, at hvis de ikke svarer, så er det fordi, at de bare ikke har læst det hele. Ja, og så har vi en svær diplomatisk situation. Så har vi en ny situation. Så har vi Roax. Roax, der står ved at spise brød selv nu. Nej. Sådan bidemærker i hjørnet. Det kan godt være, det intimiderer dem lidt. Bidemærker i hjørnet. Kommer der sådan en drogtykker kvindtand fra Flint? Ja. Meget intimiderende. Ja. Men er det okay med jer, at vi prøver at sende det, og så ser hvad der sker? Ja, det er rigtig godt. Det er også, der kan ske. Okay. Det er godt. Jeg folder det lige sammen en gang, og så lægger jeg det ned i tasken. Mm. Krydser fingre. Nemlig. Vender det lige til mig på tekst også, ikke? Jo, det skal nok. Du kan ikke huske det. Ja, du kan jo se filmen igen, Martin. Inden vi tager afsted til minen i dag, så tror jeg, at jeg er klar til at lave den tatovering. Hvis du også er, så kigger jeg hen på Nimue. Mm-hmm. Yeah. Ja, den med... Ja. Ej, hvor er det spændt. Ja. Det var jeg ikke rigtig forberedt på, men okay. Nej, det er jeg ked af. Det har jeg slet ikke skrevet til dig. Nej. Der er Stefan med det hand-up der, men det glemte jeg fuldstændig. Jeg glemte faktisk, at vi levelede op til level 5. Det er derfor, jeg var inde i kvarteret og tænkte, det kan jeg sgu da gøre nu. Det vil jeg gerne prøve at gøre. Yes. Men det skal I så have lov til. Fedt. Jeg tænker, hvis det var svært med handout, så kunne det måske også være meget sjovt. Du kan ikke få et handout lige nu, i hvert fald. Nej, lige nu. Men det kunne måske også være meget sjovt, fordi Roax, han ved nok ikke helt, hvad den gør. Nej. Det er heller ikke sikkert, at du gør, så det kunne være meget sjovt. Jeg har nemlig handoutet her, så effekten af det, det kan det være noget, du opdager, som du ligesom kører. Det synes jeg faktisk er rigtig sjovt. Det tror jeg faktisk lidt, det ville være. Ja. Det er jo også sådan, det ville være, ja. I forhold til det, netop det blueprint, du ligesom lavede, er det jo lige sådan præcis. Lidt... Det er helt sådan, det er meningen. Men tanken med det var, at jeg skulle blive stærkere til at trække, ikke? Eller måske. Ja, we shall see. Roax, han beder dig i hvert fald om, han sådan prøver at finde et sted inde ved kronen, hvis det er tilladt, eller måske udenfor, hvor der er sådan en træstup, der igen ligger ned og tager skin frem, og tager hans arvestykke af tatoveringssæt frem, så kan du se, at en af nålene af tatoveringssættet, det er erstattet med sådan en lille ny nål, der skiller sig meget ud, som er den nål, som du gav ham for lang tid siden. Mm. Okay, I fødselsdagsgave. I din fødselsdagsgave. hvis du lægger din hånd her. Jeg lægger min arm her. Ja, men jeg skal måske... Og så står han så lidt og kigger ud, og jeg har valgt, fordi vi har det her med crafting-ting, når du stiger level og sådan noget. Jeg så det bare nu, så tænkte jeg, det var rigtig cool. Men jeg har valgt Workshop Familiar, for jeg synes, det er så rigtig fedt ud. Er det okay med dig, Martin? Og så skal jeg nok prøve at vælge en anden. Hvad for noget? Jeg har valgt Workshop Familiar. Ja. Jeg tænker, hvis jeg vil bruge den kun til crafting. Så hvis jeg må sådan expande lidt på den liste af familier, som man kan vælge, men jeg vil ikke bruge den til combat og sådan noget. Så hvis det bare er okay med flare, så kunne jeg godt tillade mig sådan at summone en flying snake, fordi det minder sådan meget om lizard folk-stilen, ikke? Jeg vil ikke bruge den til andet end det her crafting. Okay. Så det vil egentlig bare sådan... Det er helt i orden. Det er i orden. Så det Roax han så gør, han sætter sig sådan lidt ned ved kanten af byen, og så begynder han at... Altså sådan, han sætter sig faktisk her sådan, i sådan en venteposition, og så kommer han i tanke om noget sådan halvvejs henne, og så står han sådan og snakker lidt til sig selv på drakonisk og siger, undskyld, vi må vente lidt. Jeg har en til idé. Det var noget, som shaman engang viste mig. Jeg har en til idé. Vent her, og så går han bare. Det går nok spændende, bare. Ja, det må man nok sige. Altså, jeg ved ikke, hvad det kommer til at gøre. Altså, jeg tænker, at jeg bliver bedre det til... Det gør folk voldsomt imponeret. Det vil være okay. Sådan en shiny ting der. Jamen, det er jo lave den på armen og ud på fingrene, ikke? Og håndfladen ud på fingrene, ikke håndfladen, over siden af hånden, og så ud på fingrene. Altså, folk er imponeret over Blaze, ikke? Så jeg tænker, en levende tatovering på armen.
Det lyder rimelig fedt, må jeg sige. Altså, vi er så færdige med at være diskrete og gå under radaren. Har vi været det? Ever, no. Ja, nogensinde. Hvad det mener? Men nu er det også slut for mig, fordi jeg er sådan lidt mere normal. Der går det normal. Op for Flynn. Nej, jamen jeg, altså, ligner de andre. Vi har faktisk synge, når vi går. Ah, sorry. Jeg synes, det er hyggeligt, at du synger, når vi går. Men måske ikke lige, når vi skal dist. Men ellers. Men der går nok en time, hvor Rorksvejen er væk. Okay. Det kræver en time at ritualcast Fine Familiar. Så han smutter bare. Og hvad han egentlig laver, han har sat sig sådan... Ja, en time og 10 minutter faktisk. Han har sat sig sådan ved enden af byen. Måske lige uden for det her boldværk, eller hvad det nu er, det her sådan palisade. Og så sidder han sådan og chanter drakonisk ud i skoven, som om han kalder på noget. Og det er mere sådan noget, der kommer som sådan en, noget indfødt fra ham. Noget, han ikke rigtig ved, hvordan han kender, men han kender det alligevel. Så sidder han sådan og fortsætter med at snakke og snakke og snakke. Og så lige pludselig så sådan begynder noget græsset sådan at bevæge sig synkront med hans ord og sådan bølger. Og op fra græsset vokser en lille stange med vinger, som begynder sådan at flyve op rundt om ham. Og så vender han tilbage til jer, hvor den her slange den sådan flyver rundt med ham. Og han ser sådan helt, helt glad ud, når han kommer sådan... Ja, jeg ved ikke, hvad det er, men Shauriv, at en shaman fra Vitari, han havde også en, og han brugte den også til at tatovere, ikke med den, men den hjælp. Okay. Ja. Hvad skal den så? Skal den? Er den så hos den mig? Den kan holde, så han peger på halen, den kan holde ting, og så hvis jeg ikke kan se nogen steder, så kan den også. Så har han sådan en lille, det ligner nærmest bare en fli af glas, der er bundet sådan lidt stof om for inden. Så sådan vikler den her flying snake halen rundt om det, og så kan den sådan flyve rundt med forskellige vinkler. Du ved, ligesom at have et spejl, hvor du sådan kan se under. Ah, så du kan se under sådan forskellige vinkler, når du sidder og tatoverer, så du har bedre sådan indsyn til, hvor du arbejder hen. Det kan hjælpe mig. Den er virkelig fin. Ja. Det lyder som en god idé. Så har, Slinky en ven. Mm. Slinky er meget interesseret. Og Martin, nu spørgsmålet, hvor mange D6'er jeg har. Fordi jeg har både taget den workshop for med, jeg så har erstattet en anden til at tage the good stuff. Så jeg må bruge to high quality materials i stedet for en under sammen. Fordi jeg tænkte, jeg havde så meget. Jeg havde sådan udvalg af ting, som ville give god mening også. Orken har prøvet at sidde sådan og fokusere på, hvad han kan finde ud af at bruge. Ja, ja. Og jeg tænker, en hackfinger, selvom det ikke måske direkte med dens effekt er relevant, så er det stadig sådan lidt Feywild-agtigt. Fordi det er en hack, så vil jeg bruge den også sammen med de her Chaos Mushrooms. Eller også vil jeg bare bruge flere Chaos Mushrooms, hvis jeg måtte det. Ja. Jeg har også en detalje, hvis I skal igen. Ja, altså de hackfinger, jeg ved ikke rigtigt, hvordan den... Altså så vil det måske ændre nogle af effekterne måske. Okay. Jeg godt bare bruge mange Chaos Mushrooms til at det gælder for to. Jeg har 8 af dem. Ja, men det er en ret stor tatovering, ikke, du vil lave. Det er du bare lige på hånden, ikke? Eller hvad? Det er på håndryggen, og den uncommon, så de bliver større og større for hvad for en rarity de har. Ja. Så det er sådan middelstor. Ja, så i forvejen skulle du bruge nogle stykker. Men altså, vi kan også sige, at du så dobler op på dem. Havde du ikke andre, materialer, eller hvad, der er relevant? Jo, jeg har masser. Jeg har Kathkusa-bladet, jeg har en hackfinger, jeg har de her Chaos Mushrooms, jeg har Rowanbær, jeg har... Altså, jeg vil sige, de der Kathkusa-bladet, der er vel i god mening. Hvad var det, du gjorde? Var det... Det er til styrke. Det var til styrke, og ikke? Det giver rigtig meget mening, ja. Ja, okay. Kan jeg bruge måske... Jeg har 6 af dem, så kan jeg bruge... Jamen, så hvis du bruger... medium, så skal du bruge 3 af hver, tænker jeg, ikke? Så 3 mushrooms, 3 af de der blade der, ikke? Yes. Jeg har en detalje også. Ja. Imens at han er væk i en time og 10 minutter, plus gåtur, der sidder Flynn jo for det første og bare der, hende lidt op og så videre, sådan lige, du ved, det er godt det her, og det er pis fedt og sådan noget, men det vil også, tænker han også sådan, og der ligger bare det der grej der, han ligger det der, alt det der materiale, sådan noget, tatoveringsmateriale, står det bare sådan,
ja, skal vi ikke lige gøre det her lidt pænere? Og så begynder han selv at tage sit eget gear frem, og begynder sådan, du skal også have en stol, han har sådan en lille sådan del af sit sæt og sådan noget, og sætter sit eget gear op, og begynder selv ligesom sådan at, med sin egen lille sådan pensel lige, og begynder at børste lidt af, og begynder selv ligesom sådan at, og sådan selv i gang med at lave lidt arbejde, sådan sætter sin egen workshop op ligesom i samme position. Og det her, det han kommer tilbage og ligesom sådan viser der, så kan han se, at han ligesom er hele det der sådan sted, hvor vi nu sidder og arbejder, er nu blevet sådan væsentligt større og meget mere imødekommende. Hun sidder bedre og kom tilbage, siger hallo, og så er det blevet lidt mere, så kan du være arbejde her, så sidder jeg og laver lidt på mine fløjter og ser, så får inspiration og bla bla. Og så vil jeg gerne prøve at se, om jeg kan få lov at bruge Welcoming Workshop. Nej, hvor nice. Til at hjælpe både ham og så min egen, du ved, sådan et hyggeprojekt, som bare er at lave nogle fløjter, som jeg nu ellers bare gør det meste af tiden. Ja, og hvordan er det? Altså, det er jo det der ruller bare en D6, den gælder på både mit og hans projekt. Okay. Åh, hvor er det cool, man. Fedt. Oh, yeah, while another craft person is sharing a workshop, you roll 1D6. You may each choose to add the result of that roll to both of your current projects' craft action. You may, så han skal faktisk ikke gøre det. Det vil jeg meget gerne. Altså, ja, men du må godt, jeg vil sige, at som det er skrevet der, så vil jeg sige, at det må godt blive rullet først. Ja, og så vil jeg sige, så vil du have lov, så kan bagefter, det er lidt ligesom en bardic inspiration nærmest, at du kan få lov. Ja, så under terningen, og bagefter kan man sige, så kan han vælge at tage den ud af der. Ja. Ja, super fedt. Mega jeg har også lige en ting, mens jeg venter. Nej, for det er noget helt andet. Stakker bare. Nej. Det har slet ikke noget med det her at gøre. Hun tjekker den der taske hver 10. minut. Okay. Sådan. Nej, der er ikke svar endnu. Stadig ikke svar. Er du sikker på, at du har sendt det? Ligger det stadig dernede? Det ved jeg ikke. Altså, jeg tror ikke, orkerne har modtaget beskeden i hvert fald. Det var mit eget brev. Det var et hint. Ja. Nå, skal jeg... altså... Nice. Være på den måde. Men altså, nej, nu er det jo så også afhængigt af, at du kan læse min kravatær. Det er slet ikke sikkert, at du kan det. Det er, altså, er det så lavpraktisk, du har skrevet det i hånden, eller hvad? Ja. Kan vi bare skrive det sådan, til GM? Du tager et billede af brevet og sender det. Altså, vi kan også, jeg kan også skrive det ind, mens jeg bliver tatoveret. Ja, gør det. Okay. Jeg er meget spændt på, hvor mange D6'er jeg så har. Vil du rulle din... Jeg starter med at rulle min. Din flænd også. Kom så, flænd 6'er. Kom nu. Ja, det er godt nok. Ja, det er godt nok. Det er træer. Det er solid træer. Ja, okay. Det finder. Lad os til det. Så du har din to basis. Material. Så har jeg den her slange. Ja, her, ja, ja to basis. To okay. Material. Du får din to, yes. Bare din trade class, ikke? Ja. Du får to material. Du får din slange. Yes. Du får for knowledge, fordi du har brugt så lang tid på at planlægge det her, ikke? Jo. Generosity? Ja. Ikke nogen assistance umiddelbart? Nej, det gør slange. Jo, det er slange. Det er slange, der giver dig assistance, selvfølgelig. Ja, okay. Ja. Det er det, vel, ikke? Så det er 7. Så 7, okay. Plus og så har jeg den ekstra... Ikke? Jo, og så har jeg den ekstra 3. 8, hvis jeg fejler, skal jeg bruge den. Den der... The inherited tools, den kan jeg bruge, der ligger en ekstra D6 oveni, hvis jeg fejler kun. Okay. Så kommer den oveni. Og hvad med, har du en inspiration liggende? Det tror jeg faktisk. Det burde du have, jeg tror ikke, du har brugt den. Jo, det tror jeg har. Jeg tror, vi var ude i noget svært combat sidste gang, så tror jeg, brugte den. Desværre. Nå, så det er 7 måske 7, 8, ikke? Ja, 7 umiddelbart, for det, hvis man tager bare det rull, du skal lave, så er det 7. Plus de tre fra Flynn, plus proficiency, plus dex, vel? Yes, okay. Så altså de tre ekstra til sidst. Hvis det går helt galt, ja. Så kan jeg tage en floor, var det vist nok, for at få tre. Og det er sådan en major floor, hvor den bare brænder hende. Og nu bliver den kold. Ja. Hvad taler jeg om nu? Nej, det er okay. Mm-hmm. Hvad er det? Ikke tænke på hinanden. Altså jeg vil sige, i forhold til det der med, altså med floors og så videre, jeg vil også gøre, man kan godt gøre det sådan, at man kan reparere på tingene. Åh, okay. Ja. Det vil jeg sige, at det vil selvfølgelig kræve nye materialer og alle sådan nogle ting.
Ja. Men det vil jeg gerne sige. Især noget, sådan noget som en tatovering, det ville være fucked up, hvis du bare var tvunget til at have den. Et eller andet med en serious flaw eller et eller andet. Ikke? Og det er generelt også med alle de ting, I crafter, I kan bygge videre på. Altså din blinkerang for eksempel. Hvis jeg får lyst til at opgradere den på et tidspunkt med nogle nye effekter, så kan man bygge videre på tingene og sådan nogle ting. Ikke? Okay. Godt. Så det her, det er... Den er i vinkel, og så er det bare om at rulle. Ja, så skal du skal lige beslutte, hvilken DC du går efter. Det var det, vi snakkede om. Jo, men hvis det er uncommon, så går jeg jo efter DC 30, ikke? Ja, ja, men, det, men du, jeg gav dig muligheden for selv at vælge, om du vil gå efter DC 30 eller DC 35, ikke? Ja, jeg går efter DC 30. Ja. Ja, så der er ikke noget plus eller minus, eller ikke noget plus, som vi snakker om. Ja. Lige præcis. Okay. Let's go. 7 til 6, måske 8, hvis jeg fejler. Ja, 7 til 6 plus 3 plus. Ja, plus 4. Det er min dex. Og plus proficiency. Ja, plus 3. Hvorfor plus 3? Det er Flints 3'er. Nå, okay, ja. 7 til 6 plus. Kom nu. Ja, det bliver 30. Yes. Hvad er du ikke taget med? Nej, den er ikke taget med der. Så det er et Flints 3, der kommer den op. Det gør det lige. Nice. Sikkert. Nice. Du har en 1 og en 6, så vil du lade dem gå ud, eller? Ej, for du hvad? Hvis jeg har ikke det der finpustning, fine-tuning, så tror jeg, at jeg vælger at tage en major boom, og så have en minor floor. Okay, så du tilføjer bare en 6'er. Jeg tilføjer en 6'er sammen med den. Nej, jeg vil ikke lade den gå ud med du vil ikke ellers kan du re-roll 1'eren jo. Ja, men det... Så får du ikke nogen flaws i hvert fald. Men det er en minor flaw, så jeg tænker, det er sådan... Men det er på min arm! Ja. Og jeg er en stjerne-elv, hvor det skal være pænt. Hun sidder og råber dig lige nu, bare. Hvad er det? Hvad er det der? Den her magiske rune, den er næsten i vinkel. Der er bare ikke helt plads, du ved. Man skriver sådan, begynder at skrive kortere og kortere og kortere, fordi man lå til at få plads, ikke? På siden. Ja, den er meget lille her til sidst. Det var forkert i sin incantation. Ja. Cool, men altså det lykkes. Jeg kan også godt... Altså jeg har også min ekstra D8'er. Hvis jeg fejler i mit eget rulle her, jeg ved ikke om det tæller med Stefans oveni, så har den ekstra D6'er, undskyld, som jeg kan lægge oveni for Inherited Tools. Det kan så også bare blive til en ekstra floor, hvis jeg bruger det dårligt. Så det er det, om du vil det. Jeg prøver at prøve det. Er det okay? Ja, det er teknisk sikkert, du bare lader være med. Du har ikke... Fisk kommer først bagefter, ikke? Så. Jo. Okay, det giver ikke noget. Nej. Så den klarer jeg bare. Du klarer den bare stadigvæk. Ja, og så tager jeg en major boom og en minor floor. Yes. Alright. Men hvordan vil du... hvordan ser den ud så først og fremmest? Ja, nu skal du bare høre. Nimue. Nu skal jeg lige finde hele dokumentet frem. På håndryggen af din sådan, den hånd, hvor du trækker og skyder, sådan slipper pilene med. Så sådan, måske din højre hånd, hvis du har højre håndet, ikke? Der i midten af den, sådan lidt nede af håndledet faktisk, og så op langs midten af håndryggen, der løber der en hvad der ligner sådan en portal, er sådan lidt ikke neon, men sådan nærmest sidrende og næsten selvlysende, sådan blå, lilla og gule, grønne farver, der sådan alle sammen changerer ind i hinanden, op og ned af hånden. Og så ud fra den her portal, der springer de her farver i sådan et miasma af dyr, og hvad der ligner sådan farverige eksplosioner af magi, og pile, som også sådan alle sammen flyver ud og op langs dine fingre. Awesome. Og det er sådan, den ser ud, og du kan mærke sådan, at det nærmest vibrerer og sådan siger en lyd, når du rører den, og at roaksen ligesom færdiggør det, så kan du se sådan, at der kommer sådan lidt af det her lys, det sådan, det flyder nærmest ud af tatoveringen, og så flyder det tilbage ind igen, og så lyser den ellers bare, og vibrerer sådan sagte af magi. Og hvis den fungerer som den gør, og hun er attuned allerede, det kræver attunement,
For nu har vi også siddet og arbejdet på den noget tid. Ja, det vil sige, det er inkluderet i det, når det er en tatovering. Ja, så er first order of business, at du skal gå ind på dit karakterskema. Ja. Hvis den er, ellers du må rette mig, Martin, hvis der er noget... Den lykkedes, så der er ikke... det var... Okay. Og altså, din, man kan sige, hverken Floor eller Boone har nogen indflydelse på selve effekten. Nej, det ser bare fedt ud, eller gør et eller andet ekstra der. Ja, lige præcis. Ja. Godt, du går ind på dit karakterskema, det er lidt avanceret. Så går du op i det tandhjul der, ikke? Helt op ved siden af spells, til højre for spells. Ja. Så finder du den, der hedder Critical Range. Eller ved du hvad, ja, det gælder jo for alt faktisk, så det, jeg tager lige i mig igen. Gå tilbage ind i midten til Core, fordi at, den er lidt mere specifik. Og så finder du din langbue, ja, der, når du skyder med den, uh-huh, og så går du ind på den, uh-huh, hvor du retter ind. Ja. Og så herinde, der ser du noget, der hedder crit range også, hvor står 20 på den. Ja. Det ændrer du til 19. Yes. Ja. Det kommer til at gøre noget i løbet af spillet. Effektivt betyder, at du kritter på, når du ruller 19, og når du ruller 20, når du angriber med dit bue kun. Basically på alle dine ranged weapon attacks, så kritter du på 19 og 20. Cool. Yes. Og så er der også noget ekstra, men det tager vi, når tiden kommer til det. Ja. Tak. Ej, hvor er det fint. Ja. Det er så vildt. Så du kan mærke, sådan, der er et eller andet, der empowerer dig, når du sådan, trækker pilen og sætter den på stangen, så er der et eller andet, der ligger i hånden og sådan fusionerer sig med pilen, når du skal til at sende den afsted. Du kan ikke helt sådan vide, du ved ikke helt, hvad det er og hvordan det fungerer. Ah, men skal man ikke lige prøve det? Fordi det er måske meget godt at prøve nu, før vi skal ud og slås. Hvad siger I? Vil I se det? Ja! Ja. Vi finder lige et sted i udkanten af det her, hvor hvis vi sigter efter det træ derhenne. Det der med blomsten på. Og så prøver jeg at skyde en gang. Jeg håber, du kan lide den. Prøv. Den er så flot, Rorix. Den er så flot. 26 for at ramme. Det er... Altså, det er helt normalt. Ja, det er helt normalt. Helt normalt, skulle jeg. Men det føles godt. Det er... I forhold til... Boom. Jeg tror, jeg har fået en, der er rimelig god. Jeg tænker, at det, der er specielt, eller det, der er den major boon, det er, at uanset hvad, så vil du aldrig, den her tatovering, den har sådan en indbygget sådan lidt varme i sig. Ikke det brænder eller føles meget varmt eller noget, men det er som om, at selv når du har din arm bar, så er den stadig sådan behagelig. Så uanset hvor koldt det bliver, så tror du ikke, at du vil fryse der i hvert fald. Så du vil altid kunne vise tatoveringen frem. Ja, vi skal lave noget nyt design til mit tøj. Jeg har en sikker hånd i kulden. Ja. Oh shit. Og Nimo, hvis du sådan kigger batteri meget på tatoveringer, så kan du også se, ja, sådan inde bag de her changerende farver og dyr og pile og sådan noget, så sådan nærmest i del af det her miasma, så ser du billeder sådan fra The Feywild, sådan indenunder, sådan nærmest maskeret inde i selve tatoveringen, sådan nærmest bag ved billederne. Men du lægger til gengæld også mærke til, at de fleste af dyrene er skildret. Ja. De er alle sammen skildret. Og det er fordi, de har googly eyes. De der, ja, sådan, så det hænder. Det er sådan, når du bevæger armen, øjnene sig sådan... Ja, de rasler. Det er sindssygt underligt, ja, når man lægger mærke til det. Jeg elsker googly eyes. Man skulle have googly eyes alle vejen. Nu har jeg det i min tatovering. Jamen, det er... Det var Floren, eller hvad, yeah, det skildret. I love it. Nice. Det er rigtig, at de er flotte, når man kigger nærmere, så er de selv lidt fjollet ud også, ikke? Slyder brøv, jeg elsker det. Det er bare, altså, nu har Nimue et ambivalent forhold til The Feywild. Det må gerne være voldsomt silly, og mine forældre vil have det så meget. Sådan. Så flot. Cool. Men jeg troede, du godt kunne lide The Feywild. Det var derfor, jeg kom til at tænke på den her. Jeg kan godt lide The Feywild. Jeg kan ikke lide mit hjem. Jeg kan godt lide at være ude i naturen i The Feywild. Jeg bryder mig ikke om at være
i byen, eller i der, hvor der er civilisation, og der, hvor mit folk er. Jeg føler mig forkert og udenfor, og jeg ved ikke det, som de gerne vil have mig til at gøre. Og det var også det var en af grundene til, at jeg blev ranger, og så slap jeg for at være en del af det. Så jeg elsker naturen i The Feywild. Det kan jeg godt forstå. Og jeg elsker den her tatovering. Jeg er simpelthen så glad for den. Tak skal du have. Det er jeg glad for. Den er så vild. Jeg tror, at det, som jeg kunne se det og har tænkt over det, så tænkte jeg, at det ville gøre, at du kunne skyde hårdere. Men jeg ved ikke helt, hvordan. Det finder vi ud af. Altså jeg ramte dig meget godt. Det er jeg skulle ramme. Flot pil, du skrev der. Ja. Måske skal rulle deception check, for det var bare sådan helt ordinært. Der var ikke noget sådan indtil videre, så der ikke noget, der ændrede overhovedet. Ja, det er deception. Det var helt normalt. Fuldstændig, som jeg plejer. Den er bare sådan, bliver den til, kommer der græne ud fra den, kommer der lyn langs? Stjerner, glitter. Ja. Wow! Det var altså rigtigt, det var lige der. Bum. Jeg går lige hen og henter min pil, fordi så mange har jeg ikke. Er kold eller et eller andet? Jeg er ikke kold. I hvert fald ikke på armen. Jamen, prøv at mærke. Flint, kan du mærke, at den er varmere? Jeg synes hele... Kan du mærke det sidre? Den er sådan lidt lun. Er det ikke altid sådan noget med at tatovere ting? Det ved jeg ikke. Nå, det kan godt være. Det kan godt være, det stopper. Du skal ikke slikke på min arm. Og rotere den lidt. Det er øjne, kan rulle. Rulle lidt constitution check, Nimo, for at se, om der går betændelse efter finder slikket. Jeg skulle lige have tænkt, Birke. Så slikker på armene blødere. Nej. Krit. Okay. Jeg tror faktisk, han fik det bedre, at jeg har slikket på min arm. Det er nu canon, at Flint spyt desinficerer. Ja. Er man ikke også skeder til at slikke på... Nej, jeg ved det ikke. Nej, det tror jeg ikke. Ja, men så er der, har I brugt et par timer på det. Så, nu er brevet sendt til orkerne. Super. Ikke at du er en ork, men du er sendt til dig. Ja. Det var en god måde at starte dagen på. Det må man nok sige. Nogle store ting, ja. Så få noget at spise. Så ja. Det her, det er fantastisk. Og så blive smukkere end ever. Og nu skal vi op på bjerg, tror jeg. Nej, jamen, altså. Ind i et bjerg. Vi skal ind i et brev, ja. Både over. Vi skal i hvert fald op til en mine, var det ikke sådan? Jo. Jo. Det var virkelig fedt, Rolks. Godt arbejde. Det må du nok sige. Ja. Men hvordan er det egentlig, Rolks? Laver du bare sådan nogle tatoveringer, som du selv synes, du kan klare? Eller kan man komme med noget, hvis man... Ja, meget gerne. Men altså, jeg nogle gange, når jeg ser de ting, I laver, så kigger jeg sådan også lidt hen over mod Flins strube, og så man har set ham bruge til at fløjte og sende skarpe bemærkninger afsted med. Så ved jeg ikke, så får jeg idéer nogle gange til, hvad det skal være. Men hvis du også har idéer til noget, du kunne tænke dig, så vil jeg rigtig gerne lave det også. Men det kan være, du skal hjælpe mig, fordi jeg tror, jeg har lavet noget magisk på Nimue's hånd, men jeg er ikke rigtig så god til alt det der med magi. Nej, så... men det er også noget, man kan lære. Men altså, det er sådan, jeg har tænkt på, det er et eller andet med, at man kan blande ind i mørket på en eller anden måde. Mm. Fordi det, som jeg hovedsageligt gør, det er jo at komme forbi folk, uden at de lægger mærke til det. Så jeg har leget lidt med tanken, nu hvor jeg, og så nu når jeg ser, hvad du kan lave, jeg er faktisk helt forbløffet. Den er nok ikke lys alt for meget. Ej, jeg tænker, den her der er måske ikke super. Nej, den der er måske ikke lige mig, men når man kan lave det der, så tror jeg da sagtens, jeg kan lave det andet. Mm. Det tror jeg også. Men vi kan i hvert fald gå og tænke på det, hvis det er. Hvis du føler, at du har mod til at prøve det. Han begynder sådan at kigge lidt, du ved, sådan på dine ben og din ryg og sådan noget, sådan sejser dig op for en mulig tatovering, for den anatomi. Ja, det er præcis. Ja, det kan vi godt.
Jamen, det lyder godt. Det vil jeg glæde mig til. Jeg skal også lige tænke på noget. Så kan vi lige snakke om det på et tidspunkt. Mm. Okay. Men hvad siger I andre? Skal vi... Skal op på bjerg. Er det tid? Ja, lad os komme afsted. Og vi har vores varme tøj og alt det der klart. Har vi fået det? Det er løn for, at... Ja, vi skal jo ikke... Vi skal først lige op og kigge i det der, og redde folk. Og da han sagde, at det var ikke mere end 3-4 timer væk, eller et eller andet, så det er ikke, fordi I skal ikke højt op i bjerget, eller noget. Nej, det er rigtigt. Ja, det var først bagefter, hvis vi skal krydse det. Ja. Yes, jamen. Lad os gøre det. Yes. Så, men han har ligesom... forklaret, hvilken retning I skal, og der er også, altså jeg har også fortalt, at der er skilte, der sådan viser til de forskellige mine. Så det burde være rimelig nemt for jer at finde vej. Okay. Så ja. I begynder at gå vest på, og I kan se, der er sådan rimelig godt, når man tænker på, hvor lille en by faktisk det er, så er der ret meget aktivitet, og allerede ude, altså op imod bjergene, kan I se, der render folk. Der er på vej samme retning som jeg, eller nogenlunde til nogle af de andre miner, og der er folk på vej tilbage, og der er vogne med der er godt læsset med forskellige metaller og så videre, så der er meget aktivitet. Men I begynder bare at gå, og der går de her timer her, der sker ikke så meget ellers, fordi igen, der er meget aktivitet i området, så der er ikke rigtig så mange vilde dyr eller noget man skal være bekymret for. Jeg tror også, at Nimo er rimelig distraheret, fordi hun går og kigger på den her hele tiden. Så hvis der kommer noget, så ser hun det ikke. Det er ret sikkert. Du gerne prøve at holde øje. Ja, det gør jeg Kelvin også. Ja, og så rulle noget perception. Alright. En 12'er. For Rorix. Og en 25. 25. I'm back. Kill me. Rorik, han går sådan lidt, og han går også lidt og stiger måske på Nimus tatovering. Meget imponeret over sig selv. Og Kilvin Falke, og han går og skugler sådan rundt. Og, altså, du ser ikke umiddelbart noget i sådan i nærheden. Du kigger sådan op mod bjergene, du synes du kan se altså langt oppe. Du kan se nogle store skikkelser bevæge sig rundt. Sådan lige lidt i tvivl. Der er et eller andet deroppe, men det er altså alt for langt væk til der overhovedet nogen indflydelse på jer. Men ellers i nærheden er der ikke noget der er bemærkelsesværdigt som sådan. Men I finder jo finder hurtigt vej til den rette vej mod minen. Der er et skilt, og I går derhen, og så kommer I til en stor åbning. Eller relativt stor, ikke? Og her til gengæld, det er måske gået en halv time siden sidst, I så nogle andre, ikke? Så der er ret stille her. Der er lidt fuglekvider og sådan, men ellers ikke noget aktivitet overhovedet. Hvor dybt tror I minen er? Har vi fået det at vide? Den gik vist ikke hele vejen gennem bjerget. Nej, det er der ikke nogen af dem, der går. Så dyb er den ikke. Men ja, vi skal vel... Men der var kun 4 stykker, der arbejdede, så det kan ikke være kæmpe. Nej, det var 4 folk, som var blevet væk i første omgang, ikke? Og så sendte han et par stykker mere op, som heller ikke kom tilbage, var det sådan? Noget med retning. Ja. Lad os få det... Og Flint kigger ind i mørket, tænker jeg, at der ikke er noget lys derinde. Kulsort. Altså, der er selvfølgelig lige lys de første måske 10 meter eller et eller andet udefra, men ellers så bliver det bare... Ruder i sin taske og tager den der bold, han har fra, når der står kaster. Ja. Er det med... er det nogen holder mig i hånden, eller skal jeg tænde den her? Jeg kan godt holde dig i hånden, men jeg vil faktisk rigtig gerne holde nogen i hånden, for jeg kan virkelig ikke rigtig lide at gå ind i... under et bjerg. Men kan I ikke se i mørke? Ja. Flint kan ikke. Det har han aldrig. Jeg kan heller ikke. Jeg troede bare, I kunne. Jamen, Nime, hvis du holder de to i hånden i hvert fald, så kan jeg måske gå lidt foran.
Ja. Kunne du ikke også snakke ind i hovedet? Jo, det er lige det. Så det er rigtigt, kan det du kan så du. Ikke, fordi du kan snakke til mig, så kan jeg, har jeg den her klar og kan tænde den, hvis der er behov. Men ellers så går hun, følger vi bare hende. Rudy. Ja. Okay. Og han holder sin drift globe klar i hånden og holder Nemo i den ene hånd. I den ja. Hånd. Og så tager jeg Rory i den anden hånd. Hvis jeg så går ind nu, vi laver lige en test, og så lukker jeg lige øjnene i 5 sekunder. Og så kan du lige høre, Flint, kan du høre mig? I am the blue skies. Flint? Du kommer ind i hans indre hoved. Lige pludselig, ja. Forfærdeligt. Ind i sådan mylder af tanker og musik og kommentarer til sådan, at hold da, har hun ikke fået en lidt stor numse? Og nej, det er meget spændende det her. Men jeg tænker, Flint, når vi kommer derind, bare fordi at jeg skal koncentrere mig helt vildt meget. Fordi at jeg kan ikke se altså 100% når det er tysk mærke. Bare hvis du synger og sådan, så kan det godt forvirre mig lidt også, hvis jeg skal lytte til andre ting, der er derinde, ikke? Jeg er stille. Ja, det er helt fint. Det er helt fint, at det gør det andre tider. Bare lige, når det er missionen. Jeg synger mit hoved. Yes. Det er simpelthen et blankt canvas. Ingenting. Ja. Det bliver sådan den monolog, du hører fra nu af. Blank canvas. Jeg siger ingenting. Jeg tænker ingenting. Overhovedet ikke. Intet. En monolog med 7 sang. Den går. Begynder at sige det højt også. La. Men jeg går lidt ind, og så kan jeg lige sige til, Flint, når det er, I skal komme. Ikke? Så jeg holder mig lidt foran. Ja, men vi går efter dig et stykke bare efter, ikke? Ja, jeg siger bare til, når jeg skal begynde. Og husk bare... Jeg forventer ikke noget, men bare prøv at være lidt selvfølgelig. Wow, stille. Ja. Ja. Men finder, så prøver jeg at gå ind. Ja. Og stealth. Yes. Rul et stealth check. Det er vel ikke med advantage, når det er så mørkt. Hvor skulle det være med advantage? Det ved jeg ikke. Når det er mørkt. Eller så mørkt. Det er jo mørkt. Jeg har desværre på perception, hvis I ikke kan se dig. Ja. Nå, men okay. Men så er de disadvantage, ja. Ja, så er de disadvantage. Ja. Støtten. Cool. Vi andre er stedet. Det gør vi jo vel. Men vi andre ruller også. Ja, men blev I, så I går med ind? Jeg troede, I blev stående. Han går bare, du ved, sådan noget 40 feet foran os, eller sådan noget, så han ligesom... Okay. Så skal alle rulle. All right. 11 Rourke skal også stige på den tatovering. Det betyder, at hun kan se noget, og ja. Sådan, ja. Slæber lidt med fødderne. Og... Hvad helvede er det? Hvem har sat en tynde her? Jeg skal nok sige til, hvis der er noget, man kan falde over. Ja, bag mig her. Men så, I begynder at gå ned tunnelen, og der er som sagt 10 meter inden, er det allerede kulsort. Så det med jer, der har den Night Vision, kan stadig ikke så se de der 60 fod frem, men stadigvæk meget sådan, grå toner. Det er selv for jer er det svært at se, der er virkelig intet lys. Mm-hmm. Men tunnelen går sådan jævnt nedad til at starte med. 50 meter eller sådan noget ind. Ned. Så flader det lidt ud. Og så kan Kilvin se som den første, at den ligesom det åbner sig op til et lille, man kan sige, et lille hulrum, eller ikke hulrum, grotte. Kan man godt sige. Grotteagtigt, men ikke, altså bare sådan lige, hvor, at, altså det, hvor det indtil nu har været sådan helt pænt skåret gang, hvor man var forresten af togskinner, eller sådan skinner i midten, hvor der, I kan se, der kører sådan en vogn på, der stod en vogn ude foran os. Så her er det så, hvor... Gangen stadigvæk er skåret pænt, fortsætter lidt, men så er det ligesom, om det udvider sig lidt til venstre side. Og lige lidt til, 25 fod længere fremme, der kan du se, at der går en gang ned til højre også, der også er udskåret. Ellers, ved du hvad? I stedet for, så gør vi sådan her. Fuck, battle map.
Fuck yeah! Yes! Ej, men... I må lige placere jer selv, hvordan I... Ja, dem er jer, der kan se. Det er kun ham, der ved noget. Ja. Jeg tror, ja, vi kan kun dig, Flynn og Rorke, så I kan kun se jer selv, ikke? Jo. Yeps. Godt. Som det skal være. Ja, og jeg er imellem, ja. Kan jeg så sige. Det er det. Og så den splitter i tre. Så, nå, det er bare en hul der, og så går den lige ud, og så til højre. Ja. Det er som du kan se der, ikke? Jeg har sat det til, at du kan se 60 fod. Mm-hmm. Men det ligner okay. den lige ud, og den til højre ser ud, som om de er skabte. Mens ja, den til venstre præcis. Ser naturlig ud. Ja, cool. Okay. Du kan se, her der ligger der en sådan pickaxe, der bare ligger i jorden. Men Kelvin prøver sådan at gå fremad. Når han sådan set rammer midten af et krydset der. Mm-hmm. Jeg ved godt, at det er helt mørkt, men prøver sådan at lukke øjnene og virkelig, virkelig, virkelig lytte, fordi nogle gange, når man er i sådan et tunnelsystem, så kan man høre næsten, hvis man bare træder i en vandbøtte. Mm-hmm. Så rolig perception. Vi står helt stille hernede, altså jeg holder fast i de to andre. Jeg klemmer jeres hænder lidt, fordi jeg virkelig ikke lide at være underground. Jeg klemmer tilbage. 15. Det var også, men jeg ved ikke, hvorfor man skal gøre det. du står og lytter lidt. Ikke lige umiddelbart kan du ikke høre. Der er en svag susen op fra hvor I kom fra. Ja. Men ellers bød stille. Okay. Jeg siger selvfølgelig, jeg kan slet ikke høre noget som helst. Det virker ikke som om at der er nogen her, men vi bliver nødt til at gå dybere. Lidt længere fremme, der går en vej til højre, og så kan, ellers så kan vi fortsætte lige ud. Ja, det lyder godt. Lyder højre godt? Ja. Så gør vi det. Så går Kelvin til højre. Mm-hmm. Jeg trækker de andre med herop. Ja. Jeg trækker mod højre. Jeg følger bare med, så jeg ved ikke hvor. Skal jeg bare gå herop så? Ja, jeg flytter. Ja, jeg skal nok, ellers skal jeg nok flytte, hvis det er. Okay. Så. Men Kevin går længere frem. Og det så der, det du ser der inde til højre, det er umiddelbart der ligner noget hvor de har stået haft lejr. Der står det der i midten der, det er sådan en lanterne af en art, der er slukket. Ja. Og så er der nogle madrasser på gulvet, der ligger sådan lidt madrester og lidt værktøj rundt omkring og sådan. Tøj. Men ellers ikke noget. Og så er den faldet sammen længere frem. Ja, det der, ja, det er bare lidt, det der bare lukket der. Det er bare dårlig grafik. Ja. Det er en tilpasning af kortet. Det er sådan helt hvidt, og når du går hen, så flyder din hånd bare igennem gulvet. Ja. Der er bare det ligner der en gang, men hvis du går derhen, så står du bare og går. Ja, det er sådan en tyngde væg. Åh, ja. Flint, der er ikke noget den her vej. Det ligner en lejr, de har haft på et tidspunkt. Hvis jeg ikke får afklaret den vej, så skal vi ikke, så der ikke baghold med. Nej, men jeg kan se, at der er syv, det er ikke senge, men steder, man kan sidde. Så det har i hvert fald været syv folk, tror jeg. Er de meget små? Og de er meget små. Ej, det er mit, jeg vil mene. Det ligner til at være normal størrelse, hvis der er noget, der er det. Så jeg tænker, vi prøver at fortsætte lige ud. Ja. Mm. Skal vi fortsætte du at gå med de der 30-40 fod foran, og så følger vi efter stille og roligt? Ja, det tænker jeg. Og jeg trækker andre lidt imod siden, så vi kan gå i vej for. Ja, han er kommet forbi os nu. Nå, okay. Laver lige sådan en peak til venstre der. Ja. Prøv at rulle lidt nyt perception. Yes. 24. Okay. Stærkt. Igen, kigger, du kan ikke lige umiddelbart se noget af det. Rummet ser tom. Igen, du kan se, der ligger sådan et værktøj rundt omkring.
Men i det, når du står og kigger ned på jorden, altså når du alligevel kigger, så kan du lægge mærke til, at jorden virker sådan lidt mere, altså nogle af skinnerne er gået, ser som ud som de er gået i stykker, jorden virker lidt mere blød i det her. Okay. Altså hvor du, da I startede med at gå ind, der kunne man ligesom mærke sådan, altså hvor det sådan, altså det føles som klippe. Her virker det sådan lidt mere, det giver sig lidt mere, når man går, ikke? Okay. Jeg fortæller det her videre til Flint, selvfølgelig. Skal vi prøve at tjekke det ud til danskere? Lad være med at snakke højt. Men bare følg efter mig. Det er også svært, når jeg siger, at det der har haft Nimue. Det har været smartere, hvis du havde kommunikeret med mig, fordi Flint ikke måtte. Ja, jeg tager dig med i opkaldt. Okay. Du hører lige pludselig mig, Kelvin, Nimue. I dit hoved. Vi er lidt længere frem. Jeg siger selvfølgelig, at Martin lige har sagt. Synes du, vi skal prøve at tage den til venstre her? Ja, hvis det ser ud som om det er der er sket noget. Det vil ikke have været i hvert fald anderledes, kan man sige. Lad os prøve. Det er nok værd at tjekke det ud i hvert fald. Mm-hmm. Det værste ville være, hvis vi bare gik forbi, og det så kom bagfra. Ja, lige præcis. Det er aldrig godt. Så du kan lægge frem, og jeg andre følger med. Ja. Jeg kan lige have et nyt stealth-check for alle. Ja. Yeah. Right. Oh, right. Natural Hvordan står Rorax og Nimue og Flynn nu? Står I sådan, altså fordi I er gået derhen, så Rorax er næsten bagved der. Ja, og jeg tror, jeg har trukket Flynn derhen. Ja. Der er to etter her, ja. De er begge to. Oh no. Ja. Naturlige etter, det er jo en rigtig slemme. Den er ikke så god. Men, ja, så... Hvad siger du? Rorax fik en... Nå, det er fordi, Kelvin har plus 10. Natural one. Ja. Hvorfor er der to etter? jeg tror, det er fordi, at jeg er ved at dreje her, og så går Rorik simpelthen ind i det der klippe, der er der. Banker du mig ind i væggen? Ja. Jeg er så lidt højere end dig. Au! Det hoved! Det, der sker. Nemo, hvad det hedder, slipper jeg med, og bang, banger lige ind i væggen, og sådan lige tager et tungt skridt. Kelvin, du hører sådan en svag rumlen fra dit tidligere perception check, og så lige bag Rorik kommer op af jorden, et kæmpe stort væsen af en eller anden, tager fat i ham, og du tager 12, hvad det hedder, piercing damage, og du grabber det. Og så skal vi have rullet noget initiative. Ja, det nice. Yeah. Yes. Men det er Nimrods tur først. Du ser, I står helt stille der i mørket. Du hører ikke rigtig noget. Så lige pludselig op ad jorden. Sprøjter jord til alle sider. Du ser de her orme, den her ormelignende ting, hvor der bare er, hvor der har sådan fire store tænder, der bare kommer ud og tager fat i Rorik, rundt om ham nærmest. Jeg glemte faktisk, den har lige en ting mere. Du skal også lige lave et con save. Det gør jeg. Så er det meget for 15. Cool. Så tager du 4 poison også. Ja. Du mærker, hvor ud af den har først lige taget fat, og så mærker du, at der er et eller andet, der lige prikker ind i dig også fra munden af. Og så er det Nimue. Ja, altså, jeg bliver lidt overrasket. Jeg tror, at Rorik, hans hånd bliver som reddet ud af min. Og jeg står stadig og klamrer mig lidt til Flynn, som jo ikke kan se noget. Så jeg har kun én hånd fri. Men så stikker jeg hånden ned i lommen og finder noget frem, som jeg fingererer lidt med. Og kaster Spike Growth. Det må være cirka der. Fordi så er det en 20 fods radius,
derfra, så den står midt inde i det. Ja, så det, altså, vil have den, det, for du vil have, at det stopper før Aurochs, ikke? Ja, lige præcis. Så, ja. Så 20 fod radius. Ja. Men så det, så det er 10 den ene vej og 10 den anden vej. Så hvis, 10, 20, så hvis den... 10, 20, 30, 40, så er det til her. Fjævus. Ja. Ikke? Jo. Ja. Og så snart den bevæger sig... Ja, det er også bare, at den står i det, ikke? Får den ikke skade allerede nu, hvor den det står ved, det i det? Det er din spil. Ja, altså, jamen, det er, så får den skade nu, når den står i det. Nej, den spike growth, det giver 2d4 skade, ja, som Stefan siger, hver gang den bevæger sig. Det er 5 fod, det bevæger sig. Hvis den bevæger sig hen over det, ikke? Jo, men den står midt i det nu, jo. Ja, ej, den står midt i et hul. Ja. Den bevæger sig ikke hen over det lige nu. Ja, nej, okay. Den stikker ligesom op af jorden. Ja, fair nok. Jamen, så sig til, når den bevæger sig. Eller det kan jeg jo se, når den gør. Så får den skade derfra. Yes. Det er din tur. Er det rundt om os andre, spørger jeg? Altså, kan vi fornemme, at der er noget, der siger sådan... Ja, det er lige ved siden af dig, kan man sige, ikke? Det kan godt være, at du kan mærke jorden. Du kan godt mærke, at jorden måske vibrerer lidt. Og så siger jeg, Flynn, der er nogen, der har taget Rorix. Olej! Du kan heller ikke se en skid. Olej! Jeg hører det nogen kaste magi. Hvad sker der? Er det mig? Nej, det er dem. Fuck! Nej! Er det et monster med personlighedstilfælde? Ja, lige præcis. Ja, det Nej, det er kønsneutrale pronomener. Undskyld. Ja, det er meget inklusive. Det gør jeg. Ja. Den, hvad det hedder... Den, der har fat i Rorks, den prøver at trække i ham, så du skal lave et strength save. Det vil jeg gerne. Det bliver til. Det er en heldigvis god. Nice. Ja. Så den prøver ligesom, du kan mærke, at den begynder at prøve at trække dig nedad. Ned mod hullet. Ned i hullet. Men du holder igen. Angriber den dig. Med sin, lad den prøve sådan at injecte dig igen. Den kan ikke bide dig. Den har allerede fat i dig. Så den kan ikke bide dig. Så du skal lave et con save igen. Det gør jeg. 26. Yes. Jeg skal lige, så tager du 4 poison igen. 4 poison igen. Oh. Så kommer der ved kilven. Ja. Og med alle de næse, ja. Den er 15. Ja. Så den, du tager 5 piercing, og den har også fat i dig. 5 piercing, okay. Og lave con save. Yes. Elve? så tager du 8 poison. Okay. Og du er poisoned, faktisk. Oh, du ja. Ikke godt. Og det saving throw kan du så repeate på din slutningen af din egen tur, ikke? For og ryste poison af dig. Okay. Jeg skal lige tilbage og se. Ah, shit. Kluder. Hvem var det der? Flindror og Nimue har rullet begge to 13 på stealth før. Ja. Jeg rullede 16. Rullede du 16 på stealth? Mm. Nå, okay. Er det gang? Var det den første gang, du rullede 13 så? Nå, er det, ja, det kan jeg se. Ja, det var den første. Okay, så det er Nimue, der Nimue rullede 13. Okay. Så kommer der en op her. Og prøver at bide ud efter Nimue. Åh, jeg er sandwiched. Den rammer til gengæld ikke. Utrolig nok. Så den kommer op og bryder ud, men er sådan lidt forvirret over, at der er så mange rundt om, den har kun kunnet høre Nimue. Åbenbart. den er overrasket over, at Flynn også er der, fordi den hørte ikke ham. så den rammer ved siden af. Jeg søger ind i hovedet, Kolo. Det er vildt smart. Men den prøver så igen. Hvad er din AC? Den er 16. Den anden gang rammer heller ikke. Den er meget forvirret, den stakkels ord. Det er fordi jeg lyser. Ja, det kan godt være det. Den sådan, du kan, det der lyset fra tatovering, det er sådan
Den trækker sig lidt væk. Så er det Finn. Først, jeg har Blaze på skulderen. Kan jeg bede Blaze om at prøve at lyse lidt mere, så jeg kan se lidt? Eller skal jeg starte Driftbloom? Jeg vil sige, det, altså det er, han er meget lille. Det er meget svagt lys, du får. Nå, men det, hvis han laver 5-10 feet eller sådan noget, så hvis jeg er lige op ad den. Ja, det vil sige, okay, det kan du... Ja, det kan vi godt sige, at altså, faktisk i sig selv giver han nok til, at du kan se... du kan se de der 5 brud væk, ikke? Eller sådan noget, så kan jeg se den. Det er bare fordi, ellers så starter jeg driftflåden. Det er bare været meget... Ja. Så det kunne sådan... Blaze, kan du ikke lige... Bare lige så det sådan en... Det er bare et lille lys rundt om. Ja, ja, ja. Det vil jeg faktisk gerne sige, at du får... Hvordan er det, hvis jeg gør... 5 og 5. Perfekt. Ja, fordi så kan jeg se... Fuck, den er lige hovedet på mig. Ja. Det, og det synes jeg, nu har jeg bare gjort, så det gør de token, så så længe du har Blaze på dig, så har du det lys der. Fucking nice, fucking nice. Og ja, nu har jeg så beder dem selvfølgelig om at skrue lidt ned i forhold til, hvis vi vil være mørk. Det kan du da gøre, ja. Men som udspunkt, jeg ser, den ene har fat i Rorx, ikke? Jo. Det kan jeg lige se, ikke? Det, ja, det ved jeg ikke, hvis du kan se den her. Jeg kan se, nej, det kan jeg ikke. Jeg kan kun se den anden token. Jeg kan se ja, den. Det er herovre, at... det kan du nok ikke lige se. Du kan lige se, at der er, du kan måske fornemme en skygge bag Rorx eller et eller andet. Men du kan ikke se den. Nej. Men du har formentlig set den, der har grabbed ud efter mig. Ja, den der står lige foran, der kan du tydeligt. Men det var fordi, hvis jeg kunne se nogen, der var grabbed, så ville jeg gøre noget andet. Ja. Men som udgangspunkt, så tror jeg så i stedet bare, at jeg starter med den lige foran mig. Hexblade's Curse og angriber. Fordi det, så har jeg ikke nogen sådan den der op... Hvad for noget? Jeg kan se den, jeg kan se to, ikke? Den der nede. Altså, ja, der er den her. Det er det. Ja. Det her over, det er ikke noget, det er sten. Åh, okay, nej, det er bare en sten. Okay, ja. Så er det her, vi er. Så laver jeg bare almindelig hex og, okay. Den griber den der. Og så bare angribe på den der. Og det bliver så med booming. Yes. Så dum. Almindelig hex og booming. Det er... først bare med det som med rapier. Det er 9 for ham. Det rammer ikke. Og det er jo så min tur. Alright. Så er det Rorax, og du er du sidder i tænderne på en meget meget stor orm. Er jeg holdt fast af den? Du er grappled. Du er grappled. Okay, så er jeg grappled. Jeg kunne tænke mig rage, så jeg råber op, spytter blod ud og gift, som jeg ellers lige har indtaget for det her væsen. Og så tager jeg igen halen, der kommer frem, spikesne der udbryder. Og hvad fanden skal vi gøre? Ja, ved du hvad? Så tager jeg min blinkering. Mm-hmm. Tager fat i den, og så hugger jeg bare to... Nej, jeg kan jo ikke bevæge mig. Så... Ja. Ja, du kan ikke gå nogen steder, i hvert fald. Men, så jeg prøver at... Og teknisk set kan du... altså, du har også disadvantage mod den. Fordi du kan jo ikke se noget, vel? Nej, det kan jeg ikke. Ja, det er det. Kan jeg skubbe den væk fra mig? Følger jeg så med? Ja, du kan prøve at bryde fri fra den scrapper. Det er rigtigt. Det kunne jeg jo. Du kan ikke skubbe en væk, der holder rundt om dig, umiddelbart. Altså, det vil være det samme tjek. Det vil bare være at bryde fri, ikke? Jo. Okay, så tror jeg, at jeg angriber to gange recklessly, så det er bare et normalt angreb. Bare foran mig sådan ud i mørket med blinkering. Mm-hmm. Det giver mening. Ej, shit. Første rammer ikke i hvert fald. Det kan jeg godt forstå. 24 rammer. Det rammer. Så får den 10 magical slashing damage. Yes. Det er alt for mig. Står der bare der. Råber. Fortsæt det med at slå. Så er det Kilvin. Yes. Du er også grappled, jo. Ja. Det er ikke sådan, at man kan bruge... Dex til lige at komme fri fra en grapple.
Så du lige slipper sig... Jo, det synes jeg godt, du kan. Lige mod den, ja, mod grapplen, der må du gerne bruge. Det har vi også gjort før, tror jeg, er ret sikker på. At man kunne vælge, om man brugte... Normalt så kan du vælge mellem... Athletics eller acrobatics, ikke? Okay. Men det er så din, det er din action, ikke? At komme ud af det. Og du har jo ikke, altså Lars, du ved det, du har jo ikke disadvantage for at angribe den. Ja. Fordi du godt kan se den. Det var kun fordi, han ikke kunne se den, han havde disadvantage. Men, men hvis du gerne vil ud, så er det akkurat. Men vi har stadigvæk den der regel med, altså... Åh, ja, ikke, måske. Men det er stadigvæk sådan, at jeg får sneak attack, hvis de har en, hvis jeg har en alder inden for 5 feet, ikke? Jo. Hvis de engage med en anden, så får du stadigvæk sneak attack. Men hvis der er disadvantage, så... Ja. Ikke hvis der er disadvantage. Jeg prøver at... Du kommer fri. Nice. Du får lige wigglet dig ud. Ja. Yeah. Og så kan jeg ikke rigtig komme rundt om nogen steder. Så jeg løber bare over til den her. Men disengager du, eller...? Og så må jeg disengage, og så er jeg ikke flere action. Nej. Det er dumt, der gør det. Så kan jeg lige så godt lave en bonus-action den her runde, og så bare tage en af mine gode soul knives og prøve at stikke den, så jeg får ikke lavet så meget lige den her. Og så bliver jeg sikkert grapplet igen. Nå, men vi prøver. Så hvad gør du? Så, men du bruger stadigvæk, din action på escape, ikke? Jo. Okay. Og så har du din bonus action tilbage. Okay, jeg tror på, at der er en af guderne, der hjælper mig, så jeg løber herhen uden at disengage. Okay, den bider ud efter dig. Oh, jeg bøjer sig. En kritter. Nej! Kan du ikke bonus action disengage? Jo, det kunne han. Jeg ved ikke, det sagde jeg også. Han vil angribe med sin bonus action. Altså. Ah, okay. Jamen, det var fordi, jeg kunne have fået sneaker. Nej, men jeg kunne ikke have fået poison. Ja, du poisoned jo, så du er disadvantage. Og du... Alt gik op i røg. Du tager 16 piercing. Suk. To sekunder. Kan jeg bruge en kind i dodge nu? Ja. Ja. Det er en reaction, ikke? Det gør jeg. Det er en reaction, jo. Ja, det så, kan du. Ud. Yes. Okay. Jeg har disadvantage, så jeg får jo ikke sneak attack. Men du må lave, hvad det hedder, på dit... hvis det er slutningen af tur, så må du lave et nyt konto for at komme af med din poison. Ja, men nu har jeg altså min bonus action, så den skal i hvert fald have en D4, det kan jeg godt love. Ja. Nu må jeg hjælpe mig lige der. Nej, det var ikke det jeg skulle. Godt, ja, så du prøver at angribe den. Yes, 22. Det rammer. Sådan. Og det er så uden sneak attack. 5 psychic. Men var det med disadvantage? Oh no. Prøv lige igen. Værste runde nogensinde. Beklager, det rammer jeg ikke. Vi hører, vi gør. I mister var der ikke nogen, der ramte noget. Det er solidariteten, der tæller, ikke? Vi er i det marxistiske eventyr. Nå, men du slipper, du slipper fra din poison i hvert fald. Sådan. Cool. Så er det Nimue. Ja, og jeg står alt for tæt på alting, så jeg kaster Zephyr Strike, og det betyder, at min spike growth forsvinder, fordi det er en concentration. Okay, det var godt brug af spell slot. Ja, det var lidt irriterende, men ja. Så lærer man at bruge sin spells. Ja, så lærer man det, lige præcis. Men så vil jeg gerne, løbe herop. Og... Skal du ikke angribe først, for ikke at få opportunity attacks? Nej, fordi når jeg bruger Zephyr Strike, så kan den ikke, Nej, jeg troede, at man skulle angribe en før. Det er lige meget. Nej, den kan ikke slå på mig, når jeg løber. Og nu kan jeg godt angribe. Okay. Og jeg skyder på den, som har fat i Rorax, fordi det er ret vigtigt, at han bliver fri. Mhm.
Du har advantage og alt muligt også, ikke? Med jamen, jeg har alle mulige gode ting lige nu. Jeg vælger at bruge et angreb med advantage, og så ja, stort skade, når hun har lyst inden for et minut. Ja. Men hun kan ikke blive, de kan ikke ramme hende med opportunity tax, indtil hun vælger at gøre det. Okay, så det kan, det, hun kan bare, det kan faktisk være et helt minut, hun bare kan rende. Du vælger bare, hvor du også smutter sådan rundt. Men vi starter med det, med advantage. Og jeg bruger en slinky pil. Nice, god idé. Så. Og så pludselig... Og det er en lille rundt, som bliver 2d8. Og ja, udover det, så sker der også noget mere, når du har rullet de 2d8. Jo, skal du rulle det hele. Zephyr Strike. Ja, nu tager vi lige en ting ad gangen. Vi tager lige en ting ad gangen, ja. Yes. Zephyr Strike giver 2d8 også. Hvad? Ja, det er også dobbelt. Det er også en terning. Åh, den er også dobbelt op, ja. Og så bare til, når du har fået talt det hele, ikke? Ja, og så er jeg vred. Så jeg skriger også lidt af den, så der kommer også lige en drift, og så er jeg gående. Ja, der er dobbelt. Der kom den dobbelt også. Alle terninger bliver fordoblet. Alt. Jesus Christ. Og så en slinky. Jesus. Og så en slinky. Og din poison bliver vel også fordoblet, hvis det er en del af... Der er en til slinky pil, ja. Jesus H. Christ. Okay, først og fremmest, tag lige det her sammen. Hvor meget er det af poison? De sidste 9 er poison. Okay. Ja, og der er i alt, man siger, 9, 18, 28, 32, 39. Inklusiv eller eksklusiv poison? Det er inklusiv poison. Så det vil sige, uden det er det 30 poison. Plus 4. Så 34 damage. Det ser ud som om, at poison ikke rigtig helt virker så godt på de her giftige orme, som du ville håbe. Så sker der det, at du skal også lige rulle en D8. Ja, du skal så. har du dokumentet, Martin? Ja, jeg har den. Okay, godt nok. 5. En 5'er. Ud fra tatovering begynder der at vokse mos, der sådan lyser lidt og skinner. Lilla blå-orange blomster kommer også frem, og der dufter kraftigt af mos, frisk skovbund og lavendel. Det er det. min arm bliver til mos, og det dufter rart. Ja, det er rart, men... Men væsentligt også, at det faktisk lyser lidt, så du får lige lidt lys. Ja, okay. Jamen. Det kan vi se. Ja, det var en af de hamløse. Okay, det er mærkeligt, men jeg kan lide det. Og forholdsvis overraskende. Ja, det må man sige. Men hver gang du kritter med din bue, så skal du rulle en ekstra D8. Very nice. Nu er det jo sådan, at jeg har to angreb. Yep, så angriber du igen. Ja. Og jeg vil sige, den ser ret skidt ud, den orm, du lige angreb. Ja, men så synes jeg lige, at jeg skyder på den igen. Ikke? Så. Og det er så ikke med advantage, men så 24. Mm-hmm. 9 PS. Dreadful Strike virker ikke her. Og Zephyr Strike virker ikke mere. Så det er bare også... almindelig 9 damage. Det er nok. Du... Nice. Strike tilbage. Du river den bare i småt. Giver slip til Proverix og falder om. Det var godt. Så er han tilbage i gang. Den fik smæk. Det skal jeg lige love for. Oh, that felt good. Okay, men det var så også... det var dem, ikke? Eller det var dig, hedder det? Det var mig. Ja, nu er jeg færdig. Og nu er det dem. Først er der den, der står foran... nu forsvandt Nimue. Så har den eneste, den har, det er Flint foran sig. Så den prøver at bide ud efter ham. Kæft mand, den kritter også. Den tredje krit for dem. 11 piercing. Og den prøver så også at injecte dig med poison. Så laver jeg con save. Så tager du kun 4 poison. Så det er... Du er ikke poisoned. Nej. Minus 4, og det er så et concentration check imod... hvor meget sagde du? 11 først? 11, ja, først. Plus men det er 4. To forskellige angreb. Det er to forskellige, det er to forskellige angreb. Ja. Så det er to concepts. Ja. Jamen, så har jeg ikke nogen noget X.
Hvad for noget? Så er jeg ikke noget heks længere. Nå. Nu er jeg så grappled og sådan noget, ikke? Du er grappled, og den begynder at prøve at hive dig ned mod hullet med sin bonus action. Så du skal lave et strength save. Ja. Men var det ikke Hexblade's Curse, du brugte? Nej, jeg valgte at bruge Hex. Okay. Så den... Du kan mærke, at den begynder at trække dig ned. Og den kommer faktisk... I andre kan se, at Flint ligesom forsvinder. Ikke forsvinder helt, men I kan se, at han bliver trukket ned i et hul. Og som turen ender, kan I ikke bare lige se toppen af ham. Ja. Jeg går den ud, imens den gør det her? Den kravler den... baglæns ned i hullet, så den er faktisk... den kan I ikke se lige nu. Den er men går den ud af min range, i det den gør det? Altså kravler den ud af min... Ja, det gør den, ja, faktisk. Det gør den. Så du får et opportunity attack på den. Altså, hvis jeg kan se, at den er ved at løbe afsted med Flynn... Altså, hvis jeg kan se, at den er i gang med at trække ham, så kan jeg godt tænke mig at prøve at grab den. Det kan du. Hvorfor skal du ikke på det? Så er min opportunity attack. Du kan erstatte et grapple... Grapple check med attack. Jo. Ikke som en reaction. Eller ikke som en reaction. Det kan godt være. Du får mulighed for at lave et melee attack. Ja. Det er ikke du får ikke en action. Du får bare det melee attack. Ja. Men for eksempel hvis jeg nu... det er bare for at sige, med extra attack for eksempel. Der kan jeg godt bruge et attack på grapple, og et andet attack på angreb. Ja. Det kan jeg for eksempel godt gøre. Ja. Men du kan ikke... Det kører vi bare med. Så angriber den. Ja, det er to forskellige ting. Det er to forskellige. Jeg sidder lige og kigger på... Det skal være, at der står nemlig til det, at du skal bruge din attack action. Og hvor det er... Når det er et opportunity attack, så får du et opportunity attack. Det er noget helt separat. Ja. Tænk på, hvad det gør for NPC. Det vil gøre modstanderen voldsomt farlig. For du du vil blive grappled af, når du bliver væk. Ja. Så angriber du. Men du angriber ham i hvert fald. Yes. Og du rammer. 10 slashing damage. Ja. Yes. Cool. Der er en stilling, jeg ikke kan se. Hvad er noget? Der er en til, jeg ikke kan se. Der er en, du ikke kan se? Mm-hmm. Der er en, der mangler tur, ikke? Ja, der er en med. Ja, den går lidt frem og prøver at tage fat i Kelvin. Ja. Den får ikke fat på sin første. Og heller ikke med sin anden. Det var der. Pyha. Shatans. Så det var deres tur. Han er virkelig nimble, ham med Kevin. Ja. Med kun hovedet ud af hullet, så... Det var ikke? Ja. Med kun hovedet ud af hullet, råber Flinsen. Det der navn, vi har snakket om, det her det bliver nok historien på, hvorfor det bliver relevant. Så starter han med at tage den her forbandede lortekort, jeg kan bruge sådan en skid, så prøver han ligesom at med booming blade sådan at jage den ned i munden på den her store ovenpå. Ja. Please ram. Det er bare almindeligt. Hexblade. Nå, det er bare almindeligt, ja. Så det er... Sorry. 13 for at ramme. Det rammer ikke, desværre. Fuck. Og den der sådan... Jeg tror det er med, at han lader den fucking bare sidde. Den kan ikke bruges til noget som helst. Og så vil han gerne blinke Misty Steppe ud af hullet og over tilbage ved, bag ved Nimue. Kanon. Godt træk. Så 1, 2, 3, 4, 5 herover et eller andet sted. Og så et eller andet... Noget med noget Misty. Misty Squats. Et eller andet. Misty Squats. Alle har Misty Step, ikke? Jo, squat. Misty Steps. Ja, det er Misty Steps. Vores bandnavn er Misty Steps. Nice. Misty Steps. The Misty Steps. The Misty Steps. Ja, The Misty Steps. Kan jeg med min fri hånd trække en fakkel? Det kan du. Ja, det burde du kunne. Og så tænde den på, eller i hvert fald have den klar til at tænde den på, min bille næste rundt. Ja. Det er orden. Så lov til. Jeg håber bare, at jeg sætter en kår igen. I noget, det kommer. Ja, Morax, det er dig. Fæn gør vi. Der er jo faktisk et, man kan sige, der er ligesom et hul. Eller det er som om jorden, der hvor ormen gik ned og flinden var. Jorden er sådan ligesom faldet ned efter og har faktisk lukket hullet efter sig.
Så der, lige for var der et lille hul bare lige rundt om. Han flinsede faktisk nærmest fast i jorden, hvor det havde nok været svært for ham at komme op, hvis han ikke havde blinket væk. Og så da han forsvinder, så falder jorden ligesom sammen igen. Så du kan ikke, faktisk ikke se ormen der. Du kan se jeg den kan der. Generelt ikke se en lås. Nej, du kan jo ikke se noget. Du kan ikke se noget. Fuldstændig blindet. Ja, så jeg sådan, vælter bare over sten, der sådan er blevet rodet op af jorden der. Eller ja. Af ormen, der ligesom har gravet sig ned. Så jeg buller bare fremad. Forsøger at finde et eller andet. Og så når jeg bare frem til der, hvor der er lys. Hvor Nimue og Flinder står og smører op. Og stiller mig sådan foran den. Ja, det gjorde noget før. Så vender jeg mig om, og så tager blinkeringen frem, og så readyer jeg et attack med den, når jeg ser et eller andet foran mig. Cool. Det er min tur. Yes. Kelvin. Kelvin, du har en orm, der står over dig. Ja. Det bliver noget... Det er op til bandnavnet. Du kan også miste i et eller andet, ikke? Du er usynlig guy, ikke? Ja, jeg skal prøve. Og jeg kan også kaste Misty Step, så jeg kan miste mig for Blinkering. Det er derfor, det er sådan et godt navn. Det er Misty Steps. Det tør du ikke det rigtige navn. Det er meget så sygt navn. Så skal vi alle sammen lære at danse noget hip-hop. Ja, lige præcis. Ja. Misty Steps, det lyder mere sådan et Beatles-agtigt, synes jeg. Og det kunne også godt være, faktisk, ja. Hvad danser man til Beatles, det ved jeg ikke. Jive. Misty Stepper. Ja, Jive. Anyway, Kelvin, hvad gør du? Tidlig Beatles, det er Jive. Moonwalking er ikke hurtigt nok. Vi skal have noget Misty Step. Ja. Kelvin vil i hvert fald lige teste, hvor meget der skal til for at penetrere deres... du skal vel købe dem en drink. Så han tager... Det er ret nemme. Så prøv lige et snap. Ja. Det rammer. 21. Yes. Det er så uden snik, det tæller vi ikke med. 10 psychic. Ja, okay, det er uden snik, altså 10 skade. Yes, cool. Ja, 10. Og så disengager han. Yes. Og løber 1, 2, 3, 4, 5. Ja. 6. Ja, løber derned. Cool. Og det er det. Rul lige et, bare for god undskyld, rul et stealth. Yes. Bare så vi kan se, hvor let du løber. Let. Ja, 27. Cool. Du er meget stille, når du løber. I kampens hede kan jeg åbenbart finde ud af at være stille. Så, ja. Nimue. Ja, jeg må lige gå lidt frem dertil. Så burde jeg kunne se. Så skal du også lige rulle et sted. Ja, jeg prøver lige. Det er overhovedet ikke. Nej, okay. Du ved, de andre, hvor den er henne i det mindste. den ved, hvor jeg er, og jeg ved, hvor den er. Det er meget fair. Nå, men så skyder jeg på den. Du kan bare høre sådan et slow clap i dit hoved. Hov. slow clap i mit hoved. Ja. Det lyder mere som en slag over nakken-agtigt. ja, jeg kaster lige Hunters Mark på den først. På den her, ja. Ja, og så skyder jeg. Nice. 21 og noget Hunters Mark og noget Dreadful Strike. Så er den i skade. Nice. Jesus Christ, man. Og ved I hvad? Så tror jeg gør det igen. Altså... Jesus Christ. Det var tæt på. Udover det... Hvad er din favorite foe, Louise? Hold... Beast. Okay. Er det Beast? Ja. Oh my god! Det er godt, du har mig, hva'? Ja, så er jeg glad for, jeg har dig. Ja, det er. Du er min held. Jeg tror ikke, at Hunters Mark kan jeg vist ikke bruge igen i virkeligheden. Kan jeg? Jo, det er på valg i den angreb. Det kan jeg godt med, det er Dreadful Strike. Dreadful Strike kan du kun én gang. Ja, det er præcis. Men så er det 13 skade. Yes, cool. Den begynder at bløde ret voldsomt. Det er jeg glad for, fordi den lyver jeg. Det var dig, ikke? Det var mig. Ja. Og nu er det den.
Så den, du ser der, den borer sig baglæns ned igennem jorden igen og forsvinder. Op. Men til gengæld kommer der en anden op her og angriber dig. Mm-hmm. Når jeg sætter mig, så kast blinkering mod den. Et throw weapon. Så du forberedt et ranged attack? Jeg forberedt et attack. Attack. Så det er enten, hvis den kommer op, og jeg kan se den, eller kan kaste den. Kan du se det? Ja, men du har så... Kan du se? Nå, du har godt set den, fordi hun lyser nu. Ja, fordi Nimue står lige foran. Det er fint. Bare gør det. Det bliver ikke noget rage dommer. Så den tager bare... Den tager 9 slashing damage. Yes. Men Louise, eller Nimue... tager 7 piercing og er grappled. Ja, okay. Og så skal du lave et con save. Ja. 21. Du det er klarer den. Krit. Men så du nøjes med 6 poison. Oh. Kæft, hvad er det, dit tredje krit i dag? Ja, det er det. 4? It's a good day. Det er sådan, at det går op i en højere enhed, ikke? Fordi I laver fails, og jeg laver krit. Selvfølgelig. Ja. Også godt, sorry. Det er den, de fleste ekstra skadestræninger, der kritter det med. Åh nej, din spike rose var forsvundet, ikke? Jo. Jeg kunne lige tage, at Kevin løb ind i den, men det er rigtigt. Nej, den bliver væk så snart, da jeg kaster Saber Strike. Det er mig, der ødelægger bare. 12-4 skader, du ved. Men det var dem, så det works. Nej, det tror jeg ikke rigtigt. Jeg tror, det er mig efter det. Ja. Undskyld. Ja, var det ikke? Fordi jeg kom til, jeg kom til at fjerne dem fra så det jeg trykkede videre, så sprang den derover. Ja. Så ja, det er Flynn, sorry. Har den så skadet? Den bider hende lige nu, ikke? Jo. Og har grabbet mig. Den er grabbet. Hun er grabbet. Ja. Og den har taget skade. Så vil Flynn gerne kigge på den. Nu kan han kan se den, nemlig han kan se modstander. Mm-hmm. Jeg lyser. Og så vil han gerne begynde med at have sin nu ud over den her fakkel, med den anden fri hånd, vil han gerne svinge foran sig, og så vil han gerne prøve at kaste magi. Han vil gerne give den følelsen af, at den har noget brændende galt i halsen, som ligesom sådan blokerer den strube, ligesom sådan, altså ligesom den har hende i munden, men den ligesom har et eller andet, den er sådan prøver ligesom den er ved at sådan at, du ved, at knække sig over, ikke sådan, du ved, har et eller andet galt. Okay. Som smerter den, ikke? Ja. Ja. Okay, cool. Den skal lave et intelligence saving throw, og ja, jeg vil gerne bruge min bonus action på at give den minus 1d6 på. Okay. Er det ikke fordi den er særlig klog i forarbejde? Nej, men det er bare, så er vi på den, så er jeg på testen. Det vil sige, den rullede 0. Nej, og så minus hvad, siger du? Ja, 1d6. Det er ikke så godt, du ved, han bare ja. Ja, så det er meget, meget dumt. Kan man krit, hvis en saving throw kommer langt nok ned? Det er minus 6 i en saving throw. Den fejler i hvert fald noget på det groveste. Den skader sig selv nu, for dum er den. Ja, men det er det, så du... Jeg behøver faktisk ikke at kunne forstå det, hvilket er lidt mærkeligt. Men fair nok. Men så det er noget, der gør skade på den, eller hvad? Ja, den tager som udgangspunkt, at det er hvor meget? Åh, det er meget tæt. Den tager... Det er 1d6, ja. Åh, det er jo at finde. 1d6, hvad den tror er vel sådan noget fire damage, eller sådan noget. Ja, men det er rent faktisk psychic, ikke? Det er bare psychic damage, typisk. Ja. Og har oplevelsen af, at der er den her dernede, der er ved at købe den i morgen. Yes. Men crown on your turn. Ja, så den tager skaden. Så den skader med det samme, men først med den tredje. Ja, det finder vi ud af. Each round on your turn. Det er jo stadig din tur, så det er altså. Ja. Så roll ind til 6. Der er 5 skader. Yes, cool. Ja, det var din tur så. Ja, yes. Til min fakkel eventuelt, ligesom. Right. Den har du selv liggende, tror jeg, ikke? Har du ikke en fakkel liggende, du kan smide ind? Det har jeg måske nok. Jeg kan lige tjekke.
Jeg har en Dancing Light. Det, ja, det burde være cirka det samme. Den er jo ikke nær så stor, faktisk. Jeg synes, jeg lavede en Torture også. Ja, ja, det gjorde jeg. Jeg har lavet en Torture. Ja. Nice. Nice. Kan du se nu? Ej, hvor er det et stort map, det her? Må du nok sige. Ja, så det. Rocks? Ja, med hele scenariet oplyst, spurter Rocks frem og hugger to gange i den her orm. Prøver jeg på det. Mhm. Recklessly, hejer. Ja, det rammer. Den tager 10 slashing. Ja. Og 22. Yes. Den tager 7 slashing. Nice. Ja. Står den der stadig? Den står stadig. Så prøver Rocks at hoppe, sådan bare direkte hop ind i den, og åbne munden på vid gab, det han gør det, og bare prøve at bide fat i et eller andet. Så bruger han Hungry Jaws, også recklessly. Det bliver en crit. Det bliver 11 piercing damage. Den står stadig, men den bløder voldsomt. Og han råber, og det er hans tur. Det var det for mig. Cool. Kelvin? Yes. Men, altså, nu lavede jeg stealth før, men jeg er ikke hidden, vel? Altså, nej, det var et stealth, det var bare for at finde ud af, hvor meget larm du lavede. Ja, lige præcis. Det var ikke en decideret. Ja. Ja. Så prøver jeg bonus action hide. Ja. Hvordan gemmer du dig? Det, altså, du står lige midt i... Nu tænker jeg bare, at den er... Nå, står jeg ikke bag den? Jo, det gør du vel. Den, er, den har fat i... Den er ligesom imod den, og det, er i gang med den. Det er rigtigt. Det gør den. Den er stadig fat i Nimue, så det er fint. Ja. Det er okay. Det er okay. 21. Ja. Du er hidden. Så snærer jeg mig bag den og laver et psychic attack. Det rammer. Og 18. Nice. Du, den bliver flået fra hinanden. Og ligger så ned. Sådan. Det var klamt. Og det giver selvfølgelig slip på Nimue. Tak. Ja. Og det var din tur. Ej, den lavede hul i mit tøj. Fucking igen. Så er det Nimues tur. What? Ja. Initiative, okay. Jeg kan ikke se nogen. Nej. Jeg prøver at sætte mig ned på hook og lægge en hånd på jorden for at mærke, om der er rystelser eller bevægelser eller noget som helst. Okay. Rul lidt perception. 22. Du har godt mærke nogle... En svag vibration i jorden. De er her stadigvæk. Der er i hvert fald... Altså, jeg ved, der i hvert fald er en mere. Ja. Der var tre, I har slået to ihjel. Den er ikke stukket af. Den må være her. Jeg... hold jer lige klar. Så går jeg herhen og tramper i jorden. Okay. Oh god. Levende mad, ikke? Det er det bedste. Det er dedikeret. Det er godt, det er du tramper hårdt i jorden, ja, eller hvad? Vi bliver nødt til at gøre det færdigt. Lav et strength. Prøv at se, hvor hårdt du tramper. Det bliver sikkert ikke særlig hårdt. Nul! Det kan være til det. Jeg forestiller bare, Nimo, der går hen og hopper i jorden, og der er ikke en lyd. Dials for the win. Nej, det er fint. Du går over og tramper hårdt i jorden i hvert fald. Yes. Og det er din tur, ikke? Jo. Hvad er det? Så kan du mærke nogle vibrationer under dig. Ja.
Og en orm kommer op. Ja, men de har ikke haft tur, så de ikke kunne ready nogen action. Ej, nej, det ved jeg. Okay. Så den kommer op. Tag fat i dig. 11 piercing. Ups. Og så... lave con save. Oh, fuck det. Con save. 13. Det er ikke nok, så du tager 5 poison og er poisoned. Oh. Kattens også. Og så står den der og har fat i dig. Og så er det Flynn. Nice. Løber frem, ser den, nu med en fakkel. Fantastisk for meget. Det hjælper at kunne se. Bonus action, Hexblade Curse. Og main action kaster jeg adskillige skarpe over i ansigtet på den. Yes. Og første runde, første ord, har noget med din mor at gøre. Ikke så godt. Ja. Rammer ikke. Den er født af et æg. Den ved ikke, hvorfor jeg kommer fra et æg. Jeg har ikke nogen mor. Det er så godt for mig, at okay, det er måske ikke det. Måske ser jeg, at den er klart den slappeste orm i sin koloni eller et andet. Og det er endnu mere effektivt. Det er stort, ja. Flyver rammer ind i væggene på begge sider. Jeg forestiller mig, at skarpe toner, det er lidt ligesom, i, når man læser tegneserier, der står sådan noget pow, pum, pum, det rammer, sådan, så kommer det op. Ja, så det er din tur. Jeg havde håbet på lidt mere. Så det... Ja, men, altså, jeg kastede det tomagi efter den anden for at redde dig, men det... Ja, det er rigtigt. Jamen, det er også utaknemmeligt med mig i virkeligheden, bare... Den dør inden, så sker noget igen. Oh. Så det er Rorx. Rorx kan desværre ikke kaste med noget magi, men han... han kan slå, som han plejer. Han bruger the usual, så han angriber to gange med blingering, recklessly. Mm-hmm. Whoop. Whoop. Ja, og smukt. 22 til ham og 17 til ham. Ja, bare... Bare rulle noget skade. Den har det ikke særlig godt, den her. Det er en for skade. Den tager 13 slashing damage fra den første. Yes. Det er nok. Du må gerne gøre det af med den. Jeg kapper hovedet sådan langt af i to hårde træk. Blinkering sidder lidt fast og sådan skal sådan hive den op. Og det er sådan lige ved siden af, hvor den har grebet rundt om dig, Nimue. Så de der store mandibles, den har, sidder stadig fast på Nimue, mens kroppen falder ned. Ja. Så er stille igen. Ikke, I kan ikke mærke nogen vibrationer af jorden lige nu. Ja, og man kan sige... Nimo er stadig poison, men man kan sige, du kan bare lave... På et eller andet tidspunkt, så klarer du den. Altså, det er jo, du kan lave et nyt save hver 6. sekund, så vi siger bare, at du mister din poison-effekt, ikke? Okay. Ja. Og you initiative. Nice. Oh. Det var slut på... tredje afsnit i sæson 2. Tak fordi I lytter med. Besøg os på Facebook, like, subscribe, og så ses vi igen næste gang. Turen går til en Cormac.